Tottenham møder Crystal Palace. Første kamp på White Hart Lane i denne sæson. Fik jo 1-1 i premieren oppe i Liverpool, da de mødte Everton. Nu skal en af dem, de hold, som mange tror, som kan gå hele vejen i år. Nu kiggede det lige sidste år. I hvert fald vise, at de kan præstere på hjemmebane. Crystal Palace, kan de slå dem? Ja, godt spørgsmål. Ja. De gjorde det i sidste sæson, men knebent. Og også efter, jeg synes også, er så langt nede i forhold til, at Tottenham trods alt afgav point i 9 ud af 19 hjemmekampe i sidste sæson. Så jeg synes faktisk ikke, også på hjemmesejren er særlig fristende. Palace er elendigt kørende. De har kun vundet 2 af deres seneste 22 ligakampe. Men i den her serie har de altså så vundet 1-0 på White Hart Lane, trods alt i FA-koppen. Jeg synes, sporene skræmmer. Men jeg hælder alligevel mest til Tottenham og satser på, at de vinder, men med én pind. Med en pind, præcis. Jamen, det er fint med mig, bare de vinder 1-0 så, fordi jeg har heller ikke... Jeg har også lidt bange anelser på Tottenhams vej, men jeg tror godt, de kan slå Crystal Palace, og jeg tror også godt, de kan få lukket af bagud, at Crystal Palace altså ikke får scoret. Jeg tror ikke, Palace vil særlig meget på White Hart Lane. Så en Tottenham så er uden, at der bliver lukket mod den. Det er dejligt at stå herover og blive bekræftet i en målfattig affære, fordi siden 2004, i de opgør, de har mødtes på White Hart Lane, der har Palace ikke vundet, nægter jeg tror på, at de kan gøre den her gang. Tottenham kommer til at få det svært med at få brakset det her Crystal Palace-forsvar op. Så den målfattige affære. Et Asian Handicap-spil på under 2,25, det vil sige kun halv gevinst, hvis der bliver scoret 2 mål, så jeg kan fint leve med en 1-0-sejr. Hvordan er det her for os, når Crystal Palace altså skal en tur på tværs af London og over og spille mod Tottenham?